om ildfremstilling, nogle nye og gamle teknikker, og så havde vi lidt tænkt, at vi ville starte med, hvordan man laver ild i dag, og så ligesom gå nogle trin tilbage i tiden, i forhold til, hvordan man lavede ild for mange år siden. Ja, og så får I hver især nogle opgaver, hvor der ligesom er en del 1, en del 2 og en del 3, som gradvist bliver sværere og sværere. Og der står egentlig på, hvad I skal gøre og hvad I skal bruge. Ja, træspåner eller birkebak, det skal I selv ud og hente, så I kan tage en dolk og skære lidt. Og vat, det har vi. Og så ved jeg ikke, om nogen af jer vil sige noget om rollefordelingen. Altså så er det egentlig sådan tænkt, at I arbejder bare i jeres studiegrupper. Og så er det tænkt, at så alle får lavet noget i gruppen. At hver gruppemedlem har et eller andet ansvar. Og det skifter så for hver gang man skifter ildteknik, kan man sige. Så er der en, der læser manualen, har styr på, hvad man skal. Vi har lavet en lille hjælpeliste her, hvis man skulle glemme noget. Så har vi en, der har ansvar lige for materialer. Altså hvad skal man bruge? Har man det hele? Er det i tip-top orden? Og så har vi den, der fysisk står og laver ilden. Den, der skal udføre det. Og så har vi den, der noterer. Vi har sådan nogle, noget vi godt vil have i skåret ned. Men det betyder jo ikke, at man ikke må hjælpe hinanden, hvis der er behov for det. Hvis man lige til at holde noget af træet nede og sådan noget, det kan godt være lidt behjælpeligt, at man hjælper hinanden på den måde. Og så når man så går videre til det næste, så skifter man roller, ikke? Så man ikke har den samme rolle hele tiden. Yes. Håber det giver mening. Og del 1 og 2, de er egentlig meget lige til. Vi kan måske lige vise, hvordan et tændstål fungerer. Yes. Og det skal I bruge i del 2. Ja. Til dem, der ikke har prøvet det før, så et tændstål, det ser sådan her ud. Hvad hedder det? Tændstål. Jeg holder personligt den her i venstre, og så klingen i højre. Og så gør man sådan her hårdt ned mod, og skulle der gerne lige, nu prøver vi lige. Så skulle der gerne komme sådan her. Man kan også gøre sådan her mod sig selv, og der sker ikke noget, selvom gløderne de er utroligt tæt på en. Det går hurtigt før, at de ikke er varme igen. Og så har man den helt ned mod, så vandet sådan helt ned mod her, og så kører man bare. Og så skulle der gerne komme fuld i det. Nogle spørgsmål til tændstålet? Ellers går vi rundt og hjælper også undervejs. Hvor dyrt er det? Hvad? 70-80 kroner stykket. Så pas på drengen. Og så har vi en del 3, som er et ildbord. Ja. Og vi kan også hurtigt vise på 2 forskellige måder at gøre det på. Og så kan I selv vurdere, hvad Skal vi lige I gå har lidt lyst til at tættere? lave. Skal vi gå tættere på det? Ja. Nej, gør det lidt. Ja. Og I skal Hvis også, I